Og velkommen til en lidt ny serie på min kanal. Jeg køber en masse crap på Amazon. Og det synes jeg burde lave nogle videoer med også. Så det vil jeg prøve at gøre. Jeg har bestilt nogle ting, jeg har fået relativt hurtigt også. Og jeg har bestilt nogle flere ting også, og der kommer en episode 2 også. Men jeg har simpelthen købt mig en fidget spinner. Jeg kunne ikke dybe mig mere, men det skal jo ikke bare være en almindelig fidget spinner. Den er lidt speciel, den her. Så jeg har fået den her i den her meget fine indpakning her. Den er grøn. Og der står lidt spiks på bagsiden, men ikke så meget der. Men vi kan lige unboxe den i det her super kvalitet, der er her. Look at that! Og man kan se her, at prøv at høre kvaliteten. Det er rigtig kvalitet, det her. Nu ser jeg, det var den unboxing. Hvor meget givet for den? Jeg har givet 50 kroner for den, og 50 kroner for sendelse. Og jeg har købt to. Jeg har snydt lidt, jeg har en her også. En grøn og en. Jeg tænkte, den skulle du have, den her, for det. Ej, ja, den er sko. Så har jeg en fidgetspinner. Ja, jeg har testet noget på arbejde, den her. Fordi udover, det er en fidgetspinner, så er det faktisk nogle flere ting. Og kan du hente den lille nål derovre? Ja, det er sådan noget Kina crap. Som I kan se, så er der lidt USB-stik der. Så den bruger strøm. Mm. Hvorfor er den bruger strøm? Den bruger strøm. Det skal I bare se her. Der sidder sådan en lille kontakt på siden her. Man kan lige akkurat se den næsten. Den er så lille, fordi kineserne har bare små fingre. Det er sådan noget Kina crap nemlig. Sådan der. Prøv at høre, hva'? Ja. Man kan virkelig høre. Ja. Man kan se. Der er lys derude i! Åh, skal jeg slå lyset? Hey. Ja, men der er mere. Nu skal I bare se løjer. Eller... I skal ikke se løjer. Så jeg gør vi sådan her. Vi skal lige preppe lidt nemlig. Jeg sidder i min mobiltelefon her. Og så til ære for dig, lillebror. Er I klar? Det er en Bluetooth-højttaler. I kan se der. Men en Benny One Bluetooth-højtaler, lysdiode, fidgetspinner. Der er linket i beskrivelsen til, hvis I gerne vil købe en selv. Jo, den er her også. Nå, så skift den over på den anden. Og den virker så også. Nå, ja, men det er sådan noget Amazon crap, man kan købe, når man har lidt ekstra penge, man ikke ved, man skal bruge til. Så jeg har givet 2 kroner for de her to her med ekspreslevering. Det er kedeligt her. Ja, men sådan det. Det var det for den første episode af mystiske ting, man kan købe på Amazon. Og jeg glæder til det næste, jeg har købt. Den får jeg i næste uge. Det bliver også fedt. Så, yes. Håber I nød den her video, og hvis I ser mere, så hvad man siger, så like ned i videoen. Så like ned i videoen. Okay, fint nok, ja. Og hvis jeg har nogle andre ting, jeg kunne finde på, hvis jeg synes, jeg skulle købe eller teste eller et eller andet på Amazon, så smid en link ned i i comments. Men hurtigt skal være på Amazon i England eller Tyskland, ikke USA. Det koster penge. Ja. Jeg synes, vi skal slutte af med at se din flotte trøje. Min flotte trøje, ja. Det er 2 bamser, der springer. Vi kan bare springe bukker over hinanden.